afslutningsvis, så har vi så et kursus, hvor vi fokuserer på konsonantforvekslinger, og vi fokuserer på vokalforvekslinger og de stumme bogstaver. Og et eksempel på en konsonantforveksling kunne jo være, at vi siger kat med D, men vi skal skrive det med T. Hvor vi så har en masse opgaver og øvelser og spil og lege, hvor vi træner de her forskellige ting, som også kan drille i vores sprog.